Hvorfor? Hvorfor? Fordi det er pisse sjovt. Fordi det er det bedste, der er. Der er ikke noget ligesom det her. Hvor mange bikes har du smadret? Det er min fjerde. F4. Så det må være 4 eller 5. bike nu, så er jeg smadret 4. Smadret 4, brugt 4. De er jo ikke ødelagt. Det kan I jo se. Jeg ødelægger dem jo ikke. Er du aldrig bange for at komme til skade? Når vi prøver nye ting af. Ellers så er det jo min egen fejl, hvis jeg klokker op. Jeg kender jo tingene. Hvad er det farligste, du har gjort endnu? Det farligste, jeg har gjort? Det må være, hvis jeg har været ved at ramme andre. Det må nok være det værste, der kan ske. Men med at komme til skade på mig selv, der har jeg engang forstyrret langt.
Mm-hmm.